Johan, I har forstærket med Peter Ankersen. Hvad er baggrunden for det? Jamen det er jo, at muligheden opstod, at vi havde mulighed for at tilknytte Peter nu. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi før har været vældig interesseret i at få Peter til København. Så det er muligheden opstod nu. Det synes vi var godt for holdets videre udvikling. Peter kommer med de offensive kvaliteter, som vi efterspørger hos vores backs. Det har vi set både i Esbjerg, det har vi set på landsholdet, og det har vi selvfølgelig også set den tid, han har været nede i Salzburg. Det ligger i Peters DNA og angribe på den position, og det er vi sikre på vil være med til at forstærke truppen yderligere. Folk kender ham selvfølgelig som en landsholdsaktuel højre back primært. Hvad er det for nogle kvaliteter, som du ser især, som han kan give jer? Ja, men det er jo det der, som du siger, at Peter har et offensivt mindset. Han er god til at indgå i relationerne med de spillere, der spiller rundt om på banen. Han har en god timing i sin offensive bevægelse. Det gør ud over en sæson, jamen, så er han involveret i mange farlige situationer, både som oplægger, men også kvæg hans gode sparkteknik, også som afslutter. Og så er det defensiv, hvor at Peter, som han også selv har gjort sig erfaringer i Salzburg på øverste hylde i form af landskampe, og selvfølgelig også i form af de europæiske kampe med Salzburg. Og der vil selvfølgelig komme en lille integrationsperiode der i forhold til den måde, vi får svar på, men det har vi gode forventninger til, at det lærer vi sammen hurtigt. Det er så tredje nye navn her forud for den kommende sæson. Hvis du skal gøre status over truppen PT, hvordan lyder den så? Jamen, så har det jo været med de tre forstærkninger. Det er jo synes vi, jo en naturlig videreudvikling af det fundament, som der er i truppen allerede. Og det er jo klart, at det har været vigtigt for os at få meget på plads så tidligt som muligt. Vi har en sæson, vi skal have afsluttet, og så har vi en ny sæson, vi skal ud og angribe fra starten af med vigtige kampe både i Europa og i Superligaen allerede fra midten af juli. Så det giver os gode forudsætninger gennem opstarten for at få trænet sammen og selvfølgelig være bedst muligt forberedt til, når kampen begynder igen. Kampen sparkes i gang af Unibet.